Yes, så er der blevet sluttet digitalspeedometeret ordentligt på med omdrejningstæller og helt svineriet. Eller, det vil sige, jeg er stadig lidt usikker på, om den viser farten seriøst, om den viser det rigtigt. Så, men der er temperaturmåler, omdrejningstæller og sådan lidt af hvert, ja. Og så er jeg gemt alle ledningerne væk derom bagved. Kan vide, hvad der skal være der, altså så, ja. Der er omdrejningstæller og hvad der nu skal være. Men det kan I se, når jeg tænder her. Og sådan der. Så nu begynder den at tænde. Ja. Der kan man ikke se en skid. Ja, det I kan se der. Det er omdrejningerne. Lige nu så står det på omkring 1500 eller sådan noget. Og den gule lampe, den lyser så, når jeg rammer, hvad er det, 7000 omdrejninger, og den røde, den lyser så, når jeg rammer 7800. Så, men der er noget brum i den her. Der er noget brum i den, som I kan se her. Bum. Yes. Ja. Ja. Der er ikke så meget nyt siden sidst. Jeg har fundet ud af her, hvad for en der skal... Okay. Jeg har fundet ud af, hvad for en ledning, der går til benzinmåleren her på. Der sidder sådan en ledning ud fra her. Om bagved, som, hvor der bare ledningen er blottet. En sort ledning, hvor koggeret er blottet, det skal så forbindes til den gule ledning, der normalt vil gå op til benzinmåleren, ja. Så det har jeg fundet lidt rundt med og sådan noget. Så jeg forstår ikke lige, hvorfor den viser, der er 30% benzin på, for den er ikke sluttet til. Men det må jeg jo så kigge på, når jeg kommer hjem. Ja. Den brummer lystigt derudad, og nu efter at have været tændt i et par minutter, så er i 2 minutter, ja, så er temperaturen 21-22 grader på forsiden af motoren. Det er super smart, at den kan vise det for om elektronisk indsprøjtning styres jo blandt andet via temperaturen på motoren. Den har det her med, at den giver mere benzin og sådan noget. Og så synes jeg, det er en meget fed detalje, at det originalt har blå ledningsbeskytter dem, så der ser sådan lidt pimp ud. Nå. Jamen, og selvfølgelig kopholder. Yes, sir. Nå. Det var alt for den her gang. Hej.